Velkommen til AgroAssist. Vi er en virksomhed, som beskæftiger os med præcisionsløsninger til landbrug, og igennem de sidste 4 år forhandlede det svenske Sveaverken i Danmark som en importør. Vi har leveret mere end 600 anlæg til danske bønder og består af et hold på 6, hvor vi er 3 ejere, og derudover er vi 3 montører, som kører ud ved jer kunder og installerer anlægget. Jamen, jeg hedder Jesper Svenningsen og kommer her fra Salling. Vi har en mælkeproduktion med knap 300 køer, og så driver vi 330 hektar med hovedsageligt græs og majs. Og udover det, så har vi lidt salgsområder, klassisk bybade raps. Vi har så kørt med autostyring i 7-8 år efterhånden, og så her til den her sæson, altså sæson 2025, fik vi så en traktor ind af et andet mærke, hvor vi så har kontaktet AgroAssist og kom i gang med autostyring fra Sveaverken den vej igennem. Det var på en allerede GPS-forberedt traktor, så vi har bare beholdt rattet og det hele, så det er sådan set bare at plukke skærmen i, og så kørte vi. Jamen, vi investerede i GPS-anlæg til den traktor, fordi den ligesom skulle udføre nogle opgaver omkring havning og såning, så vi var ligesom nødt til at skulle have GPS på den traktor for at kunne fastholde vores faste kørespor og deslige. Så vi har importeret linjer fra vores tidligere GPS-anlæg over i Sveaverken-anlægget, og har den vej igennem kunne fastholde vores faste linjer, selvom vi skiftede til et andet anlæg. Vi kontaktede AgroAssist, fordi at det virkede til, at de havde styr på, hvad de havde med at gøre, og der er altid fuld support og service bag ved produkterne. Fordelen ved autostyringen fra AgroAssist og Sveaverken, det er jo, at det nemt kan flyttes mellem forskellige traktormærker. Vi er ikke bundet op på at skal køre et mærke og et GPS-anlæg. Og så føler vi det godt, at der er nogle mennesker bagved, som har det som hovedformål at sælge og servicere GPS, at det ikke er en eller anden bibeskæftigelse i et større firma.